gået. Dag alle sammen, velkommen til endnu en video om den episode af Offseason. Det ved jeg sgu ikke rigtigt. Mit gæt er, jeg har kaldt den min konkurrence aflyst, for det er den. Og det er lidt det, vi skal snakke om i dag. I baggrunden kommer jeg til at se samme opsætning, som normalt kører i Offseason, videoer. Så jeg tænkte, det gav mest mening, også fordi det gør. Det hænger meget godt sammen med min træning i forhold til min konkurrence og så videre. Så det er det, vi kommer til at snakke om i dag. Jeg ved ikke, om vi kommer ind så meget på træningen. Videoen er forholdsvis lang, fordi der var noget mere footage, end jeg regnede med. Så det kan godt være i slutningen af videoen, vi kommer lidt ind på træning. Lige nu i hvert fald. Så. Men ja, konkurrencen er aflyst, og hvis jeg ikke husker helt forkert, så skete det her den 29. fredag den 29. maj 2020, der lagde DFNA et opslag på deres Instagram om, at konkurrencen var aflyst. Og det var der mange grunde til, at de er egentlig rigtig fine. Det handlede meget om, at førstedelen, og det er også mange, man kan sige, grunden til rigtig mange konkurrencer aflyst, det er, at folk ikke har haft mulighed, i hvert fald optimalt, at gøre sig klar til dem. Udover det, så fordi der kun er den ene konkurrence, og DFNA er en del af WNBF, som er den sådan mere nationale, eller internationale store, man kan sige, organisation inden for naturlig bodybuilding. En af dem i hvert fald. Det betyder, at der skal være internationale dommere, og dem, der skal lave polygraftesten, hvis jeg ikke husker helt forkert, skulle vist også være fra udlandet. Og det var ikke muligt, i hvert fald lige pt. At få dem, eller man kunne være sikker på, at man kunne få hentet dem hjem til den dato, hvor de skulle lave de tests, og være dommer til konkurrencen, så, og det var nogle af grundene. Så i stedet for det, så vælger de at bruge pengene på det, og økonomien på det, for at lave næste års shows ekstra lækkert, og det er jo super fedt, kan man sige. Og der er rigtig, rigtig mange, der spurgte ind til, hvad er planen så nu? Og jeg har snakket lidt med Morten om det. På dagen, der snakkede vi lige sammen, og der kom han med andre sine tanker, hvilket var rigtig hardt og rart at høre. Og så sagde han egentlig bare til mig, at det vigtigste var, at det var, hvad jeg gerne ville, da det er mig, der skal gå igennem det, så man kan sige. Så men jeg vil bare starte ud med at lige få komme, man kan sige, med mine tanker lige omkring, man kan sige, hvad jeg har tænkt over det, hvad jeg har tænkt over lige sådan her de sidste par dage. Det var ikke en sætning. Nå. Hvad jeg har gået og tænkt over, hvad man kan sige, jeg synes, jeg har lyst til at gøre. Det, jeg i hvert fald tænker at gøre lige pt, der er fortsat en lille smule længere ned, så vi fortsætter cutten en lille smule, nok ikke så intensivt, som vi ville have gjort det, og lige så hurtigt. Så der kommer nok ikke til at være lige så store fald. Det giver også rigtig fin mening, fordi der er ikke rigtig en deadline nu, kan man sige. Men det, jeg gerne vil ned på, det er en så optimal vægt, og et så optimalt sted at starte en god off-season. Og det tænker jeg er det mest optimale at gøre lige nu, fordi de to, man kan sige, lidt valgmuligheder, jeg har omkring at skulle stille op, det er enten næste år. Ellers, så hvis nogen har hørt mig snakke lidt smule om det på story, så har det, at jeg gerne vil have en 3-års off-season efter min første konkurrence, som nu er aflyst. Om jeg så skulle tage stille op næste år, eller så skulle tage den 3-års off-season nu. Og det er sådan lidt de to ting, jeg står og grubler over, hvilken jeg skal vælge. Jeg synes, nogle gange synes jeg godt kan være lidt irriterende. Jeg synes, jeg holder lidt fast i, at der kun er de to muligheder. For det er jo fordi, jeg ikke kan have en 2-års off-season for eksempel. Så jeg har, man kan sige, jeg tror, jeg sidder lidt for meget fast i, at den skal være 3 år. Den kunne også være 4 år, og det er 2 år, som sagt. Altså til det, man kan kalde det en kort eller en lang off-season. Lad os gøre det i stedet for. Inden jeg skulle så stille op til min første konkurrence. Så det er de to ting, jeg tænker over lige nu. Lige pt. Og jeg har ikke valgt det 100% endnu. Og hvorfor jeg ikke har gjort det, kommer vi lige ind på lige om lidt. Da jeg hælder lille smule mere til 3-års off-season. Jeg er ikke helt sikker på hvorfor, for at være helt ærlig. Jeg kan godt lide off-season, jeg kan godt lide at forbedre mig. Og jeg har rigtig svært ved at være i en situation, hvor jeg ved, at jeg ikke rigtig forbedrer mig. Man kan sige, den vej, jeg gerne vil i hvert fald. Og det er jo lidt det, der sker under en cut. Man får sgu ikke bygget så meget muskelmasse. Ikke når man er trænet så lang tid, som jeg har i hvert fald. Og så på den anden side, og det var det Morten han rigtig meget kom ind på, og det var det han synes, at jeg skulle stille op næste år, fordi, og jeg kan rigtig rigtig godt følge det han mener med det, og det han siger, det er at man lærer rigtig meget fra ens første konkurrence, alt fra peak week, om det overhovedet er noget for en. Men altså jeg kan godt sige, at jeg har lyst til at stille op, og så går jeg igennem det, og så synes jeg det er noget rigtig skidt og noget pisse lort,
godt ordvalg der, Oliver. Men om overhovedet det der med at compete er noget for mig. Sådan noget som peak week. Vi kan se helt præcist, hvad vi mangler muskelgruppe-wise. Hvor godt det står sammen. Hvor mange kalorier jeg skal spise før. Jeg bliver sådan rigtig shredded. Skal vi have low day under 2.000 kalorier? Er det sådan dernede, vi skal? Eller kan jeg holde mig på over 2.000? Altså, der er mange spørgsmål, der bliver svaret på under ens første konkurrence. Og det var derfor, han synes, det var en god idé. Og Morten synes, jeg stod med en rigtig, rigtig flot pakke. Det er jeg selvfølgelig rigtig glad for, han synes, at det synes jeg i grunden også selv. Men samtidig er man altid sin største kritiker, så jeg kunne samtidig godt se... Ja, altså det var også det, jeg synes sidste år, og sidst jeg cuttede ned til en, man kan sige, forholdsvis lav fedtprocent var. Jeg føler altid, der er noget, der kan være bedre. Og det er sådan lidt en farlig tanke at gå rundt med, fordi den kan man gå rundt med for evigt, hvis man aldrig nogensinde udfordrer det lidt smule ved så at gå til, i mit tilfælde, en konkurrence. Så får man i grunden aldrig set, om det, igen, det er overhovedet noget for en, hvor god man er i forhold til det, man skal op imod, og generelt. Og man får aldrig lov til at prøve at se, hvordan man i grunden ser ud, eller hvad alt ens hårde arbejde, man kan sige, har, hvad man har arbejdet hen imod. Tror jeg, prøver at sige. Så det er sådan lidt de to ting, jeg har at vælge mellem lige pt. Men jeg, som sagt, uanset om det bliver den korte eller den lange off-season, så kører vi ned til en vis fedtprocent nu, eller en vis vægt, det skal vi lige snakke om. Skal snakke med i morgen. Så må vi lige se, hvor langt vi skal køre ned. En lille detalje kan man så sige, hvis jeg skulle stille op næste år, så vil vi nok holde den her kort en lille smule kortere. For at få så meget tid i off-season som muligt. Hvorimod hvis jeg har en lang off-season, så kunne vi godt tage en halvanden, to måneder nu, og så komme ret langt ned. Selvfølgelig med fokus på ikke at miste noget muskelmasse. Ikke det ikke var fokus på før, men fokus var før at komme ret langt ned. Og så kan man måske godt i hvert fald ofre en lille smule muskelmasse for at komme det ekstra langt, eller det ekstra stykke ned. Der var vi så heldigvis at komme til nu, som et gætter, jeg ikke har mistet noget muskelmasse. Også fordi jeg har haft mulighed for at træne med det udstyr, som jeg har. Så jeg vil måske holde en lille smule kortere, hvis jeg så vælger at stille op næste år. Hvorimod hvis jeg tager en 3-års off-season, så kan vi gå længere ned. En anden ting, jeg så har tænkt over i forhold til, igen om den bliver en kort eller lang, det er, at jeg ikke rigtig behøver at vælge endnu. Det gør det så lidt svært at vide, hvor langt vi skal køre den her cut. Men hvis jeg nu er, lad os bare sige, 4 måneder af min off-season, og jeg virkelig ikke har lyst til at stille op, så kan jeg vælge at sige, fuck it, vi tager en lang off-season. På den side, hvis jeg føler, at jeg har lyst til at stille op, så kan jeg køre 2-3-agtigt måneder endnu, cirka. Eller i hvert fald ind, man kan sige, den længde ekstra, indtil det giver mening at starte en cut. Så det er ikke, fordi jeg behøver at vælge det, jeg gerne vil nu. Jeg kan godt vælge til at midt inde i min off-season, og måske ikke er så farvet af, hvordan det går. Og man kan sige, alle de der ting, hvorimod man har en lidt mere clear head i forhold til, når man er i sin off-season, og man kan sige, man bygger på, i stedet for, når man er på vej ned og faktisk arbejder mod det præcise mål, der kan man godt nogle gange i hvert fald være en lidt smule negativt minded. Personligt er jeg i hvert fald det nogle gange, lige i forhold til det, og når det kommer til mig selv. Jeg er noget mere negativt. Jeg kigger noget mere negativt på mig selv i forhold til, hvordan jeg kigger og hjælper andre. Og det er jo sådan lidt en curse, men det holder mig også nogle gange lidt mere accountable for det, jeg skal gøre. Så det er jo både godt og dårligt, kan man sige. Så det er lidt situationen lige pt. Meget at tænke over, men det var også fint. Jeg vil jo heldigvis ikke sådan sur eller irriteret. Lige hurtigt gjorde jeg, men jeg synes også, når det er en situation, hvor man ikke rigtig kan gøre noget, og man kan sige, at valget er ude i ens hænder, så giver det ikke så meget mening at gå og blive sur over det og irriteret, fordi man ikke kan gøre noget, så hvor fanden skulle man gå og blive dårlig med over det. Så jeg synes egentlig, jeg copede med situationen ret fint, hvilket jeg også er glad for, at jeg ikke bare går rundt og er sur. Samtidig synes jeg også, at man kunne se det lidt komisk i det for folk, der har fulgt med i lang tid. Har måske også fulgt med, dengang jeg startede med det, man kunne kalde en prep, tilbage i 2018, hvor jeg hoppede fra. Og 2 år før jeg startede den prep tilbage i 2018, og så snakker vi altså i 2016, der havde jeg gået med de første tanker om at stille op. Så hoppede jeg så fra der 2 år senere. Nu er der så gået 2 år til, og just my luck, så bliver konkurrencen, aflyst. Det griner jeg meget med min bror, for det har vi snakket en del om. Og så kom han med en meget god observation af, at hvis jeg valgte at
tage en 3 års, eller igen, en lang off-season. Hvis det nu var 3 år, så ville jeg have trænet i 10 år, før jeg stiller op til min første konkurrence. Men jeg vil have, man kan sige, gået med tanken om at stille op i 9. Så det er jo super fint, det synes jeg, det kunne jeg godt grine af, fordi igen, jeg har haft lyst til det i lang tid. Første gang, der var min egen skyld. Skyld. Ja, det kan man godt kalde det. Det var min egen skyld. Jeg hoppede selv fra jo. Og den her gang, der er det sådan lidt ude af mine hænder. Men det er bare sjovt at tænke på, at nu går der lige ekstra lang tid, før jeg får lov til at stå på scenen. Det fik jeg grinet lidt. Så udover det, synes jeg går faktisk rigtig fint med træning og kost. Jeg er heldigvis stadig et sted, hvor det på ingen måde er udfordrende endnu. Stadig de 2700 kalorier, stadig de 13.000 skridt om dagen, og stadig et upper lower split. Det jeg så har fundet ud af, og det jeg snakker rigtig meget med Anton, som han er træner med, det er, fordi han er også en gang med en cut, skal lige siges, det er, at vi begge to er rigtig enige om, at man får hurtigere følelsen af, og det giver selvfølgelig mening, man får hurtigere følelsen af, at man har brug for en deload, når man er et underskud, som vi er nu, kontra når man er et overskud og bare spiser masser af mad. Vi stod for eksempel her i går, det er slutningen af uge 3, så vi er altså 2 uger endnu, i hvert fald hvis vi deloaden ikke kommer før. Og vi sad og tænkte, det føles som enten slutningen af uge 4 eller uge 5, hvor vi under en off-season vil føle, okay, nu har jeg brug for en deload. Men den kom allerede i uge 3, og det er for os begge to klart det tidligste, vi nogensinde har følt, at vi har haft brug for en deload. Normalt når jeg er i min off-season, så føler jeg ingen form for fatigue build-up før. Midt uge 5, nogle gange starten uge 5, så den har været hård. En hård fase med masser af compounds og god progression, men ellers er det vitterligt kun i halvdelen slutningen af uge 5, men jeg føler, okay, nu er jeg nødt til at tage en deload, fordi jeg ikke kan tage en 6. uge, en 6. hård træningsuge. Og det er bare sjovt at se, fordi jeg har virkelig, selv altså, når kalorierne har faldet, jeg har kunnet mærke det igennem de sidste, hvor langt har jeg været, 8 uger eller sådan noget. 8 uger, tror jeg. Fuck mig, jeg kan ikke huske det. At det, den der følelse med, at jeg har brug for en deload, er kommet tidligere og tidligere. Det der selvfølgelig er flere grunde til, udover, hvad hedder det, at jeg bevæger mig mere i forhold til skridt, og jeg er et underskud kalorier, så fordi vi kun har det udstyr, vi har, så er det, vi laver, kun compoundøvelser stort set. Der er en lille smule lateral raises, der er en lille smule curls, men det vil også være et andet program, et andet træningsprogram, men alle andre øvelser er rigtig, rigtig store, meget fatiguing øvelser. Så der er ikke nogen cable flies, der er ikke nogen brystpres i maskinen, der er ikke nogen brystpres i, eller der er ikke nogen skulderpres i maskinen, der er ikke nogen rows i maskinen. Så man bliver altid, stort set i alle øvelser, vi laver, udfordret på sådan en akse. For eksempel når man laver one arm dumbbell row, det kan jeg personligt godt lide at lave i en maskine, og der er det på ingen måde lige så hårdt at skulle trække en maskine kontra når man er fristående med en håndvægt. Og når alle øvelser stort set fatiger bare en lille smule mere, så kryber det bare ind på en lidt hurtigere end man plejer. Og når man så samtidig ikke har nok energi i kroppen, fordi man spiser en underskud, og jeg går 10.000 eller 13.000 skridt om dagen, hvilket er langt mere end både jeg normalt vil, og min krop gerne vil, fordi den vil bare have mig til at slappe af, specielt fordi jeg spiser et underskud kalorier, så gør det bare det hårdere. Samtidig er progressionen også en lille smule langsommere. Jeg kan ikke stige 2,5 kilo hver eneste uge. Det bliver nogle gange kun på 1-2 sæt. Nogle gange er det nødt til at bare tangere, fordi der simpelthen ikke er mere power. Så det er lidt meget sjovt at se, man kan sige, hvordan min krop responderer på det her. Det er lang tid siden, jeg har haft de her, eller går rundt med de her følelser, af sådan en diet fatigue-agtigt, for det følte jeg ikke rigtigt, jeg gjorde før til allersidst, da Morten og jeg, eller jeg havde cuttet sammen med Morten, der var mit fedtprocent så også langt højere, skal det sidste, da vi startede, men det også betyder, at der har været mere fedt, man kan sige, større fedtlag til fedt, hvad fanden er det, prøver at sige? Større lager af fedt, min krop kunne bruge af, som energi, så det var kun til allersidst, hvor mit fedtprocent var ret så langt nede, at det begyndte at blive et problem. Så ja, yeah. Nu der satte mig ikke meget tid tilbage. Træningen, lad os snakke lidt smule om det. Træningen går rigtig fint. Der er stadig mulighed for at lave produktion, selvom det er svært nogle gange. Men det bliver, jeg synes også lige pt, at det bliver sværere og sværere at ikke at tage afsted til træning, men når jeg så er der, så føler jeg mig
utrolig træt. Specielt mentalt, men også bare fysisk. Det skal siges, i den her uge især nu, der har min søvn ikke været super god, så det har også haft noget at sige. Men bare det der med, når man er der, og så ikke rigtig har lyst til at træne, det er en følelse, jeg ikke har haft i meget lang tid. Der havde jeg lidt ondt under corona, da vi trænede udenfor. Det gik lidt væk, da vi kom indenfor igen. Men nu hvor min diet er blevet lidt hårdere, så er den så kommet igen. Men jeg synes, det går super fint. Det er stadig sjovt at træne, når man først kommer i gang, så det er sgu egentlig okay. Så, squat går rigtig godt. Jeg har tænkt lidt, det kunne have noget med mine leverages at gøre. Det er meget sjovt, fordi det skete også sidst, jeg cuttede. Det var, når jeg kommer ned i fedtprocent, så går min squat bedre. Hvorimod min bænk går helt af helvede til. Så det kan godt være, at min bænk leverages er noget bedre, når jeg har en lille smule mere fedt på kroppen. Og min squat leverages er en lille smule bedre, når jeg ikke har. Eller i hvert fald har lidt mindre. Vi har ikke dødluftet, så det har jeg ikke. Det ved jeg ikke noget om. Min rumænisk dødluft går sådan lidt mæh. Vi går også lidt irriterende, fordi det var en virkelig nervøse, der gik strålende før corona. Men sådan er det. Så jeg tror sgu egentlig, at der ikke der er mere. Man kan godt kalde det her en off-season, men jeg håber lidt, at jeg får lov til at snakke en lille smule mere om, hvordan de forskellige øvelser går, og hvordan vi bygger progressionen op og så videre i løbet af ugerne. Men det må blive i næste episode. Så ja, det var sgu egentlig det. Jeg vil sige mange tak, fordi I gad med. Der kommer forhåbentlig flere videoer, så husk at følge med. Mange tak, fordi I gad med. Hej.